Nydeligt. Helt igennem. Godt, få nu ind til kroppen. Lidt mere bagud i den. Sådan, ja, det var godt. Ind til kroppen bagud. Flot, de var gode. Godt, okay. Christian Liborius. Godt. Det var 9'eren. Lidt mere end overhovedet. Ja, 9. Ti. Det var godt. 10 var den pæneste. Flot. Godt. Ned. Ja, det er godt. Hold den. Okay. Godt nok. Og Joshua sidder og kigger på. Ah, det var pænt. Nydeligt. Godt.